Bamse i stuen med dødeligt sår. Bamses blodfarvet gulvet rødt. Jeg tænkte, nogen har slået Bamse ihjel. Men politiet sagde, det ikke var min skyld. Han havde nok gjort det selv. Bamses putteaftryk på. Hvad får en bamse i sin bedste alder til at gøre sådan noget? Det er slet ikke til at forstå. Hvis han virkelig havde så store problemer, kunne han bare have givet mig et vink. Han synes måske, jeg talte lidt ned til ham, men jeg prøvede jo bare at være flink. Sådan tænker tilbage. Man tænker, den slags sker kun for naboens bamse, og vi skulle have været i svømmeren sammen næste dag. Så husk at tage din bamse alvorligt. Bid ham ikke bare af med lidt slik. Ellers når du aldrig rigtig at lære ham at kende, før han bliver endnu et nummer. Bamsestatistik, yeah. Bamse mor sidder og græder sagte. Der findes ingen ord. Bamse er død. Han kunne ikke mere. Ingen ved hvorfor. Ingen ved hvorfor. Он был известен как ястреб. Почему не можете сбить, что происходит? Ingen må få det at vide. Hverken her i ministeriet eller i her. Så husk at tage din bamse.